her på min kanal. I dag så skal vi spille Teardown. Og det bliver virkelig sjovt, fordi jeg kan huske, at den video, jeg lavede, den var godt nok lidt sjov. Der var også godt nok lidt irriterende, at jeg ikke kunne finde ud af det her. Men nu skal vi finde noget. Et sted, hvor jeg skal flytte ind i Teardown. Det skal i hvert fald se ud, som om jeg flytter ind. Jeg skal indrette det præcis, som jeg bor lige nu. Og det skal I være med til. Så jeg går lige ind på mods, og så finder jeg det sted, jeg helst vil bo. Hvad med et motel? Det synes jeg skal. Jeg skal lige prøve at bo på et motel et lille stykke til. Eller skal jeg sige hotel, som vi gør i Danmark. Nøj, hvor er det flot. Alle bilerne, de er ens. Jeg er faktisk uddannet. Eller ej, det kan man jo ikke sige. Jeg har fået kørekort i det her spil. Fordi jeg har spillet sådan en map, der gør, så jeg får kørekort. Og det er faktisk rigtig god til at køre i det her spil nu. Nu er der jo ikke lige nogen vej. Vi må sige, det er naboen. Eller den, der bor ved siden af mig. Der ikke har kørekort. Men jeg har kørekort. Godt. Det her... Okay. Jamen det her, jeg skal bo. Jeg har en pool. Men bilen, den ser så ikke særlig godt ud, men det kunne godt ligne en udstilling. Men den her, den skal altså ikke ligge i vejen. Jeg har en vip. Den er faktisk ret lang, den her vip her. Kan man tage håndtagen af? Skal jeg ikke lige prøve at gøre, så jeg ikke er first person view? Den her vip, den virker ikke. Jeg skal nok anmelde det her. Nu bliver det 4 stjerner kun. Jeg vil have anmeldt det 5 stjerner. Nu skal vi lige og så se det sted, vi bor. Ej, hvor hyggeligt. Der er musik. Hvorfor er jeg så lille? Ej, det er tv'et. Kan vi ikke tænde det? Ej, det er faktisk god musik. Hvad er det, der spiller musik? Den skal jeg lige have med. Det er hug med løgn. Nej! Ej. 3 stjerner på det her motel. Det der skilt der, det er irriterende. Man har ingen Det var ikke det. Man har ingen havudsigt. Så leder med mig godt, jeg har arvet den her af min far. Da-da. Da-di. Da-da. Det ødelagde lige en lille bitte smule af halvtaget. Og så ikke så meget mere. Men skiltet var godt nok lidt større, end jeg havde forventet. Det så jo meget lille ud. Det var også næsten 50 meter op i luften. Det er ikke mit hjem. Det er mit hjem. Ej, jeg har ikke 2 senge.
Okay, alle motellerne har 2 senge. Hvordan tænder man lyset? Er der ikke en stikkontakt eller noget? Ej, hvorfor? Jeg skal sgu da ikke flytte på den. Ja! Ja! Nej, min mobilas! Det er simpelthen... Hvor det... Der er 2 senge her. Vent. Gik jeg lige ind i den anden? Så kan alle sgu da gå ind og stalke mig, når jeg sover. Nej, det gider jeg ikke bo der. Gider. Det gider jeg ikke. Er det her det samme, eller? Ja, der er kun én ting. Hvad er det her? Der er en, der har strintet toilettet til. Der er en, der har haft lidt dårlig blære. Det her, det er simpelthen det dummeste hotel nogensinde. Ja, det skal lige have en tegning. Det var ikke særlig godt tegn. Sådan. Så kan ja. Der er ingen, der gider det hotel. Var det her, jeg boede? Der er ingen lys, mand. Det er det her. Der er et eller andet galt her. Prøv at høre, jeg hader det her. Skal vi ikke bare smadre det? Vi skal lave noget spændende. Det vi skal gøre, det er, at vi skal lige finde alting. Det kan vi ikke bruge. Det der mere. Problemet kan vi ødelægge. Hvad der larmer? Hvad er det? Ej. Hvad er det, der larmer? Ej, der skulle også ovenpå. Ej, nu har vi ødelagt andres oplevelse. På det gode, dejlige parties. Man skulle komme ind, mand. Sådan. Stolen har det altså ikke særlig godt. Kom så med mig. Du skulle ud Oh my god! Skal man gøre alting selv, mand?
Godt. Så finder vi lige en container til dig. Det er lige her. Whee! Så må vi finde en god container til dig. Kan vi lige tage sådan der. Nej! Sådan. Det var bedre. Godt. Åh nej, det går ikke, Dum bil, mand. Så må jeg tage den her selv over i skraldespanden. Ej, jeg har helt glemt det der store... grimme skilt. På den 2 sekunder kan jeg sætte kabler til den. Så kunne jeg få strøm i den igen. Hvorfor virker det ikke? Det virker ikke. Nej, jeg kan sætte den fast igen. Vi skal hen igen. Kom nu, mand. Sådan. Det rykker sig jo overhovedet ikke. Det kan ikke passe, at det ikke gider at rykke sig. Øv. Det gider ikke rykke sig. Nå, men nu hvor vi er i gang, så skal vi lige prøve noget fedt. For jeg har faktisk Pokémon-kort. Og dem synes jeg lige skal se. I hvert fald lige de bedste, jeg har. Fordi at inde på min rigtige kanal, der skal jeg snart begynde på Pokémon-kort rigtig meget. Og sådan noget. Og det kunne blive rigtig fedt. Så, ja, i den her bog her, der har jeg desværre kun de her kort. I kan jo ikke se. De her kort. Men i den anden bog, jeg har, der har jeg noget vildt. Ja. Og hele den her side her, alle kortene, der er på den til sammen, så er det i alt 300 kroner hver. Cirka. Så det er fedt.
Ja, og jeg skal snart begynde på at samle på rigtig meget Pokémon, og det gør jeg på min main-kanal. Så husk nu at lige gå ind og så subscribe til William Kaltoft 2014. Eller, ja, William Kaltoft 2014. Og hvis I ikke har gjort det endnu, så subscribe også lige til den her kanal, ikke også? Ikke også? Jeg løjer med jer derude. Ja. Lad mig lige se, hvor lang tid vi har filmet i, fordi at jeg kan jo ikke filme hele dagen. 15 minutter. Det er fint. Fordi at så siger jeg bare, siger lidt alligator. Det kan godt være, at den her video var lidt kedeligt. Men I fik noget information om, hvad jeg gør på min næste video. Og alt det der. Så siger later alligator. Husk at like, subscribe. Siger later alligator. Jeg skal ikke lave peace. Siger later alligator. Ej, okay. Jeg mener det nu.